Ej, hvor er det godt, du tog telefonen. Synes du ikke også, at økologiske varer, de er alt for dyre, og de danske børn bliver kun federe og federe? Hvor er det fint, du interesserer dig for biler. Men synes du ikke, for eksempel, at hybridbiler, de skal være lidt billigere? De er jo alt for dyre at køre rundt. Kan du komme ud af mit toilet? Ud nu! Hvordan gik det på arbejde? Det var en lidt lang dag, men det var meget godt. Så det er også dejligt. Hvor er det dejligt at se, at de elsker hinanden. Prøv at tænke på, hvor mange mennesker, der ikke kan få hinanden på grund af 24-årsreglen. Det er også rigtig fint. Nu er det lige vores sidste aften sammen i aften, før han rejser igen, så måske skulle du bare melde dig ind i Radikale Ungdom.